hallo. Ah, ja, den er fint, Gris. Her kommer jeg. Er det en vinstue, så er der ingen gæster. Hvor er I henne, I store små, I havets fulde svaner? Hyper, er der nogen i butikken her? Kom så, mand. Der er en gæst, der er støve i mellemgulvet og loftet. Er han kalte? Det er, hvad der passer. Må man have lov at synge her? Nej, de må ikke synge her. Det er fint, farbror. Så sætter jeg mig op på en anden stol. Du er en flink fyr. Lad mig få en tjus til inden, der bliver ballades. Gerne. Det er en ærlig sag at være tørstig, og jeg er meget tørstig. Det er en meget ærlig sag at være meget tørstig. Hvad sagde det her? En tjus? Tak for det, farbror. Bror, du er flink. Skål og tillykke. Jeg skal leve. Jeg skal leve. De må ikke synge her. Nå, må heller ikke synge her. Den er fin, farbror. Så sæt mig op på en anden stol. Og hvad så er livet? Hvad er det hele? Hvorfor er vi født? Kan jeg ikke være for det? Hvorfor man ikke blive en selskabspapegøje? Den er rigtig kyber. En sjus til en, der bliver ballade. Hvorfor skulle man ikke have lov at bringe en sjus? Der er sjus nok. Og hvorfor kommer skattevæsen med en regning til mig? Jeg har sgu regninger nok. Sådan siger jeg på. Nu har jeg taget 100 kroner på travebanen i eftermiddag, og det er mig. De 10 kroner var mine egne. Så har man det. Har man så heldig kærlighed? Det er gift. Er man bedre ved at skåltyper? En kringelse? Skjerne, nu skal jeg skænke. Nu har jeg fået 2 sjutter. Den er fin, farbror. Bare hold regnskab. Jeg tager en sjut til en, der bliver ballade. Der bliver ingen ballade, så længe jeg er her. Bare klig, bedstfar. Hvorfor skulle der ikke blive ballade? Der er ballade, når man kukker. Der er ballade, når man kommer hjem, og der er ballade altid. Hvorfor skulle der ikke blive ballade? Nu flyver jeg ind. Ja, de må ikke... må ikke flyve. Ja, de må ikke synge her. Den er fin, farbror. Så sæt mig op på en anden stol. Hvorfor skulle man ikke synge? Der er jo stolen nok. Hvorfor man ikke blive en kanariefugl? Er det måske også min skyld? Drosslen slog i skoven sin klamme trille. Hvem kan forbyde det? Skulle den ikke have lov at slå en trille i skoven? Jeg synger for en, jeg synger for to. Jeg synger for hver og hver. Undtager min kone. Så det vil nok være stoppesignal at komme hjem til. Hun ligner gageren i ansigt. Men det må hun selv om. Det er jo hendes ansigt. Skulle hun ikke have lov til at drikke sin tjus til en, der bliver ballade? Jeg har gift mig af kærlighed. Det lyder utroligt. For anden gang. To må være for at leve livet. Det er hvad der passer. 4 øjne hører mere end 2, og 2 ører i hånden er bedre end 10 på taget. Hvorfor skal man ikke have lov at synge? Hvorfor skal man ikke have lov at synge? To sove i din øjne. Ja, jeg har sagt til dem, at de ikke må synge her. Ja, det er fint, farbror. Nu er der ikke flere stole, så de skal ikke skille os af. Jeg napper en sjus til en, der bliver ballade. Ja, hvad er det? Så er de fået 4. Hør de med deres ballade. Skål for ham, med hvem vi fik denne mandelyse. Punkt, den er skabt. Man må ikke synge på flere stole. Den er fin. 3 sjusser i maven er bedre end 10 i ryggen. Den er gal, Olsen. Nu skal der snart gå, Olsen. Mens du kan gå, Olsen. Inden der bliver ballade, Olsen. Kyber! Tak. Vil herren betale? Selvfølgelig vil jeg betale. Der er ikke noget, jeg hellere vil. Det sagde jeg jo i forvejen. Jeg kan bare ikke. Så nu bliver der vel ballade.